mig, der bruttede. Det var Lili. Ja, jeg tror bare, at den varmer lidt op. Det er værd at tage din telefon, når man også kan. Okay, du får en igen. Hallo? Ja. Lidt korte beskeder, hun giver, ikke også? Ja, men jeg tror, hun vil sige noget mere. Ja, jeg ved ikke, om hun er færdig med at lave bummelum. Men hun kan godt snakke i telefonen samtidig.